Skizofreni. Skizofreni er et græsk ord, og det betyder spaltet sind. Skizofreni er en neurologisk sygdom, som blev navngivet i 1911 af Eugen Bøvler, som er psykiater. Skizofreni bliver ofte forvekslet med personlighedsspaltning. Det er dog ikke tilfældet. Skizofreni er en psykisk sygdom, hvor du får ændret dine tanker og opfattelser af omverdenen. Patienten bevæger sig mellem en normal sindstilstand og en unormal sindstilstand, hvor patienten ofte mister tabet af grebet omkring virkeligheden. Cirka 1% af befolkningen rammes af skizofreni i løbet af livet, hvilket svarer til 40.000 i DK har sygdommen. Sygdommen skyldes en mutation i kromosomerne. Det menes, at 80% af tilfældene af skizofreni skyldes de arvelige betingelser, og 20% skyldes miljøbetingelserne, som altså kan komme af kronisk stress. Symptomer og diagnoser. Skizofreni er en neurologisk lidelse i hjernen, og den rammer begge køn og udvikles når man er 15-30 år. 75-80% de oplever de kognitive problemer, altså problemer med koncentration, hukommelse, indlæring og organisering. Symptomer. For skizofreni findes der 2 slags symptomer. Der er de positive og de negative. De positive symptomer kaldes også de psykotiske symptomer, og de negative kaldes for grundsymptomerne. De positive symptomer kommer til syne i perioder med psykoser. Her får du vrangforestillinger, hallucinationer og uorganiseret tale og opførsel. Ved de negative symptomer har du lidt mere mangel på det normale mentale træk, og det ses i perioder mellem psykoserne. Du får en følelsesforstyrrelser og følelsesmæssig nedtoning, altså mangel på ansigtsudtryk og kropssprog, mangel på energi, motivation og initiativ. Du har ingen følelse af glæde, og du har de autistiske symptomer, altså du trækker ind dig selv og opsøger ikke social kontakt. Så derudover har du også de katatoniske bevægelser, som består af pludselig stivner, og du har unaturlige bevægelser, og du har gentagende bestemte bevægelser. Skizofreni bliver diagnosticeret via klassifikationssystemet ICD-10, og det som er udviklet af Verdens Hjælpeorganisation. Der er 3 overordnede former for skizofreni. Det er paranoid skizofreni, hvor du som er den mest almindelige form, og den er kendetegnet ved vrangforestillinger. Så er der hebefren skizofreni, som er kendetegnet ved uorganiseret tankegang og handlinger uden mål, og du har svært ved at forstå dine omgivelser, som du fx kommer med unormale opførsler uden nogen sammenhængende situation. Og så er der katatonisk skizofreni, hvor du har unormale bevægelser og stillinger, som kan blive ved i timevis, og så taler man meget sparsomt, og man reagerer ikke på henvendelser. Men hvorfor får man denne her sygdom? Jo, der er en hypotese. En hypotese, som hedder dopamin-hypotesen. Det er fordi, at man kom med den her hypotese meget tidligt, da man så, hvordan kokain og... Hej Maria! Hvordan kokain og amfetamin bevirkede hjernen og dopamin. Så hvis man nu er på amfetamin eller kokain, så vil der være så vil der være, hvad kan man sige, her ser vi en normal person. Glutamat, den sender signal ned til det her GABA-neuron her, som er hæmmende for dopamintransport. Det vil sige, der er hypoaktivitet, det vil sige meget lav transport af dopamin herop. Men hvis man nu for eksempel er på en af de her stoffer, eller på, eller har skizofreni,
så vil den glutamatneuron her, den vil ikke virke så godt. Så, eller, ja, og så GABA-neuronen, den vil ligesom ikke kunne hæmme den her transport af dopamin, så der vil være hyperaktivitet og kæmpe transport. Nu blev det endnu bedre, fordi i 50'erne, der testede man på forsøgspersoner med PCP, som er et stof. Som vi kan se, som jeg lige har sagt, så er der hyperaktivitet her. Det vil sige, at du får meget dopamin over her i dit belønningscenter der. Men de her forsøg med PCP, de viste, at patienterne, de både oplevede symptomer, de positive og de negative symptomer fra skizofreni. Og det mener man, det er fordi, at NMDA-receptorerne, som sidder hernede, VTA, de bliver svækket, hvilket fører til, at ligesom vi så før, så vil den her herover vil ikke kunne sende nok signaler ned til VTA. Det vil sige, at det kan ikke, ikke ned til VTA, til GABA-neuronen, så der kan ikke hæmmes nok. Det vil sige, der bliver sendt der bliver hyperaktivitet herhen, så der kommer mange dopamin, eller der kommer meget dopamin herop til belønningscenteret. Men til gengæld så er de også svage her ved VTA, som er forbundet med pandelappen. Og den er så fremmende for dopamintransport, hvilket vil sige, at der kommer meget lidt dopamin herop. Og det er så det, der forårsager de her, både de negative, altså det her det er de negative, og det her de positive symptomer ved skizofreni. Og det er derfor hypotesen er opstillet, at jamen så må det være på grund af de svage NMDA-receptorer, fordi det er det, vi kan se ved PCP. Medicinering af skizofreni. Der er mange, der har prøvet at selvmedicinere sig selv ved hjælp af for eksempel hash mod skizofreni. Forskning har dog vist, at selvom at hash har nogle stoffer, nogle antipsykotika stoffer, som er de her stoffer, der hjælper mod de tidligere nævnte symptomer, så har de også nogle fremmende stoffer, som fremmer de her symptomer. Så det er lidt ligesom rolling the dice, om det hjælper eller ej. Som Lukas tidligere nævnte, så var der et forsøg i 1950'erne, hvor man opdagede, hvordan det her, hvordan man kan lave noget medicin med skizofreni. Det foregik på den måde, at man havde et stof, der hed chlorpromazin. Og det blev faktisk brugt i det her forsøg mod høfeber. Men så kom der en skizofren ind, som havde høfeber. Og så fandt man ud af, at den her skizofren simpelthen fik det hjælp på hendes positive symptomer at give hende det her chlorpromazin. Og det her chlorpromazin, det gjorde, at det her chlorpromazin, det fandt man så ud af, at det hæmmede noget, der hedder D2-receptorer. Vores D2-receptorer, hvis vi forestiller os, det er det gule her. Og hvis vi forestiller os, at det gule her, det er gasværket. Og så har vi det blå her, det er vores chlorpromazin, det er vores bodyguard på gasværket. Og den har sat sig ved dørindgangen. Så kommer der den her under 18-årige, som er den her lyserøde dopamin. Og den vil gerne ind på gasværket. Men det kan den ikke komme, fordi chlorpromazin er i vejen. Og det er basically, hvordan det her chlorpromazin gik ind og stoppede de her positive symptomer fra at ske. Fordi at der simpelthen ikke kom en overlastning af det her dopamin, som Lukas nævnte tidligere. Det var sjovt. De her... Hvor er du bange? Jeg var spændt. Ud fra de her chlorpromazin-forsøg begyndte man så at lave det, der blev kaldt første generations antipsykotika. Og det gjorde man baseret på det her dopaminsystem, som blev nævnt tidligere. Og der lavede man for eksempel en medicin, der hed haloperidol. Og det viste sig faktisk at være 100 gange bedre til at hæmme end det her chlorpromazin. Der var dog nogle bivirkninger ved det, som førte til nogle bevægelsesproblemer, så det var ikke en så stor succes. Så man begyndte at forske videre, og der kom der så anden generations antipsykotika en 20 år efter. Og målet med det her, det var samme princip, men man ville mindst de her alvorlige bivirkninger, der var.
de her anden generations kaldes atypiske antipsykotika. De har samme princip som med de hæmmende, det her med bodyguarden, men hvis I forestiller os, så har vi en lidt flinkere bodyguard nu. Det er en bodyguard, som stadigvæk vil stoppe det her dopamin for at komme ind de her under 18-årige, men den kan godt lige lave en undtagelse, hvis man for eksempel lige har fødselsdag i morgen, og så man bliver 18. Man fandt dog ud af, at de her antipsykotika, de påvirkede faktisk flere systemer. De påvirkede blandt andet også det andet system med pandelampen, som Lukas tidligere nævnte. Så det hjalp faktisk både mod de negative og positive og kognitive symptomer, som der er ved skizofreni. Den har dog også nogle meget alvorlige bivirkninger. Det kan give bedøvende effekt, det kan give øget vægt og mange andre ting. Yes. John? Fint, så bare sådan lidt. Morning help. Done. Hej Dan. Der. Var det smukt. Og så bliver man ikke ham her, hvis man har skizofreni. Det er Nej, træls. det gør man ikke. Morgen.